Kom herover. Vi når den ikke nu. Kom nu herover. Kom herover. Bare kom. Kom. Hvor fanden er de henne? Pas på, vi ikke bliver fanget inde. Hvad stille? Okay. Så går vi ind. Kig lige til højre. Jeg har det venstre. Hvor løber han hen? It's just exciting. Der er nogen op på bakken. Jeg kan næsten tage den bagfra, mand. Ja. Det er bare jeg navn under. Husk det. Bare kom her, André. Fuck, så er det. Jeg kommer hen til dig. Jeg tager. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg har vinduet her, så Han er nede! Så vent. Han er død. Ja, til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Op på højen! Så kom herover, vi kan tage den rundt om her. Skal vi presse de på? Ja, vi presser på. Ja, lad os gøre det. Vi presser på, folkens! Ja, John! De presser på! Bare kom! Jeg kan ikke se dem. Op ved højen ved træet. Til venstre på træet.
På hjørnet af beige! Pas på! På hjørnet af beige! Har du, Karen? Ja, jeg har her til venstre. Undskyld. De er lige herovre. Jeg kan ikke se en skid. Hvad? Op og tælle ud. Ja, men ja. Det er det. Fuck det, vi tæller ud. 1, 2, 3, 4, 5. Godt spillet. Godt spillet, dreng. Så er der en af teammates, der rammer os. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, tak, chef. Godt spillet. Godt spillet, dreng. Godt spillet. Der er ingen, der passer. Skal du hjælpe mig med Er det? du død? Kom over. Nej, jeg tror du var død. Nej, jeg ville det bare. Nej, det var ham der. Marker! Lige kom. Bag døren. Nej, jeg er på venstre side. Hvilken dør? Nå, han er der ikke meget. Han løbet. Han var nu der. Uden bånd! Uden bånd! Er du død derinde? Jeg er med dig. Jeg siger, det er uden bånd, der hernede. 1, 2, 3, 4, 5. Uden bånd! Uden bånd! Uden bånd er dernede. Det er uden bånd. Sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jord! Ind i blå! Jeg har set ind i blå! Jeg holder den lige her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go. Uden bånd, Hein! Uden bånd! 1. Marker, jeg råbte ud for roligt. Nej, jeg døde ikke. Det var ham, der ramte. 1, 2, 3, 4, 5. Jeg missede det. Kan der ikke noget råd? Nej, der rammer det. Nej, jeg ramte. Godt spillet, mand. Hvor mange var jeg, der kan tage? Der var en, mand. Så det ikke er. Det er varmt. Ja, undskyld. Helvede.
Woo! What's up? Hvad siger du? Det gør det meget godt, ikke? Ja, jeg synes, det gik meget godt. Skide godt. Jeg kræfter godt, du har lange arme, for jeg kan kræfter ikke noget af.